juletræer eller Pinus omorica her i forskellige størrelser. Vi starter med den helt lille størrelse, som kan bruges som noget udplantning, som hæk eller lignende. Vi har også en størrelse nummeret her. Det her det er en 800, som kan bruges til noget krukke, eksempel til julekrukke. I kan se en flot facon her, forholdsvis åben, og men alligevel sådan lidt pyramideformet. Jeg har en lige den her, og I kan se, den er igen næsten samme form, så den er rigtig velegnet til at bruge til julekrukkerne. Man kan også sagtens plante ud i haven, eller også så kan man gøre det efter det. Man kan starte med at have den i krukke, og så kan man sætte den ud i haven, når man kan grave til foråret. Så får man den her søjlevækst i træet. Pinus humorica bliver jo et forholdsvis stort træ, 10-15 meter. Man bliver ikke andet end 2 meter bredt, så det er sådan en slank fontæne. På haveplaner for 10-15 år siden, der var i samtlige haver 3 humorica-grænder. Så hvis du har 3 stående, så vil jeg da gå ud og skære det ene væk, og måske sætte 2 nye, fordi så er de på vej. Og så om 2-3 yderligere år, så kan du fjerne de 2 andre, og så har du nogle nye træer i haven. De er nemlig rigtig gode for fugene at sidde og gemme sig op i senere hen.